det er noget af det lavest betalte arbejde overhovedet. Og det er jeg ikke specielt stolt af. Jeg hedder Niels, og jeg kommer fra Berry & Bean, og jeg er en af de to ejere af firmaet. Vi er den eneste virksomhed i Danmark, som har vores egen kaffefarm. Det her det er så noget af kaffen nede fra vores egen farm. Den befinder sig i Tanzania. Den måde, vi driver kaffefarmen på, er meget anderledes, hvis man sammenligner med noget af de sådan grælleste eksempler. Når jeg har besøgt kaffefarmen, så må man sige helt generelt, så er arbejdsforholdene ikke specielt gode. Altså, så er det den massive produktion af kaffe, som der foregår i Brasilien. Når man ser nogle mennesker, som går rundt i noget beklædning, der er ved at falde fra hinanden. Vi har en kaffefarm, hvor vi forsøger at behandle folk rigtig godt, og vi giver også en løn, som er over standarden. Vi sørger også for, at de får mad. Så har vi en børnehave, hvor de frit og kvit kan aflevere barnet. Vi er med til at drive en lokal skole. Det er ting, der er helt, helt unormale. Det kan godt være lidt flov over, at man er involveret i en af de industrier i verden, som er aller dårligst betalt. Selvom branchen er forfærdelig, så kan man sige, at man er der jo for at gøre en forskel. Og det er også det, vi har missionen nede på vores kaffefarm i Tanzania.